Velkommen til den fjerde video om analytisk kemi på kemi på A-niveau. Den her video den skal dække teorien omkring infrarød spektroskopi. Så det vil sige ikke så meget den sådan praktiske anvendelse, hvor man sidder og nøgler spektra til funktionelle grupper i organisk kemi. Det vil jeg gøre i den næste video. Men den her den skal mere fokusere på bare sådan, hvordan er et IR-spektrofotometer egentlig opbygget, og hvad er det egentlig, der sker, når man belyser molekyler med infrarød stråling. Så et godt startsted, det er at kigge på absorptionen af lys og infrarød stråling. Så derfor har jeg taget det elektromagnetiske spektrum med, og det har jeg kigget på før i nogle videoer, der handlede om fotokemi, så det kan man måske lige se igen. Men grundlæggende så kan man sige, at når vi har alle vores strålingstyper, så kan de karakteriseres ved sådan frekvenser eller energi eller bølgelængder. Det er der sådan set ikke noget nyt ved, men det jeg gerne vil indføre som en lidt ny ting i den her klassificering, det er, at jeg vil gerne indføre det, man kalder et bølgetal. Og et bølgetal er dybest set bare, at man tager bølgelængden af lyset, og så tager man den reciprokke værdi af det, eller man kan også sige, at man tager frekvensen og dividerer med lysets hastighed. Så får man nogle værdier, der ligesom korresponderer på den her måde. Og grunden til, at man gør det, det er dybest set bare, fordi i det område, vi ligesom vil arbejde med, som er dette, der får man bare nogle talværdier, som ligesom er mere arbejdsomme. Selve IR-spektrofotometeret er ikke særlig meget anderledes end et UV-vis-spektrofotometer. Så det har samme opbygning med, at der er en lampe, den udsender jo så bare IR-stråling i stedet for synlig lys. Det bliver fokuseret af en linse ind på en prisme, som så splitter det op i de forskellige bølgelængder, der er lyset, og det bliver så sendt gennem en prøve, og så måler man ligesom, hvor meget lyset kommer igennem. Og med IR-lys, der har jeg lavet sådan en gråskala, ikke fordi, at IR-lys er godt, men bare for at vise, at det bliver splittet op, men det er jo alt sammen usynligt for os. Det er jo bare lidt kedeligt at kigge på. Man kan også, når man har sådan en IR-spektrofotometer her, så kan man også godt have det sat op på en sådan måde, at man egentlig har sådan to lysveje, sådan så man kan have en kuvette, hvor der er en stof i, altså ens prøve, og så en, hvor der er uden, og så kan man ligesom i stedet for at lave to målinger, bare lave en. Så får man et spektrum, og ligesom da vi arbejder med Lambert-Bæhrs lov, så kan man ligesom opskrive og måle det enten ved absorbans, som typisk var det, man gjorde med UV-vis, eller man kan arbejde med transmittans, som dybest set bare, hvor meget lyset kommer der igennem, i stedet for, hvor meget bliver absorberet. Og lige for IR-spektrofotometri, ja, så er traditionen, at man bruger transmittans ud af sådan Y-aksen, som man ligesom har her, og så bølgetal ud af X-aksen. Det betyder dybest set bare, at et signal, altså hvornår er der noget lys, der bliver absorberet, det ser man ved, at der sker et fald i transmittansen, så det vil sige, at her har vi et signal. Men det er dog dybest set bare tradition, at man gør det på den måde. Hvad er så der sker, når man sender det her infrarøde lys mod ens molekyler? Jamen der sker dybest set det samme, som når man sender synlig lys ind mod dem, nemlig at lyset der bliver absorberet af molekylet og så brugt til et eller andet. Når det var synlig lys, så det der skete, var typisk, at man exciterede nogle elektroner. Så det kunne man illustrere ved at sige, at man ligesom går fra en eller anden elektrisk grundtilstand, absorberer noget lys, og så kommer op i en højere elektronisk tilstand. Og den energimængde, der er i det infrarøde lys, den er meget mindre end det, der er i det synlige lys. Så det betyder, at der er altså ikke energi nok til, at man kan excitere elektroner, når man arbejder med infrarøde lys. Så det er altså ikke det, det handler om. Det, det i stedet for handler om, det er vibrationerne i molekylerne, fordi dem kan man godt excitere. Så de findes dybest set på samme måde i sådan forskellige niveauer. Og når man så laver en absorption af det her infrarøde lys, så kan man gå fra en grundtilstand vibrationelt til en højere tilstand. Og det, der dybest set sker, det er, at de bindinger, man ligesom har, de er ikke statiske. Vores atomer, de bevæger sig ligesom, og de bevæger sig dybest set så lidt som sådan enten en fjeder, eller så ligger de og bøjer. Så man snakker nogle gange om, at der ligesom findes to forskellige måder at lave vibrationer på, enten ved at lave stræk, eller ved at lave bøjninger. Og når man gør det, så kan man så ligesom komme op i tilstanden, der er højere end det, og det betyder grundlæggende, at man i virkeligheden får sådan lidt mere varierende sådan bindingslængder. Så hvis man ligesom laver en meget, meget stor sådan vibrationsexcitation, så kan man godt forestille sig, at man i virkeligheden kommer så højt op, at man ligesom får kastet sådan det ene atom af og får brudt bindingen. Det er dog sjældent det, vi ligesom observerer, når vi kigger på IR-stråling i den her kategori, men det kunne godt være tilfældet. Det, som der lidt er med den sådan energisammenhæng, der ligesom vises her, det er, at den er lidt svær at modellere og regne på. Men man kan gøre det ret simpelt, hvis man modellerer den efter det, der hedder den harmoniske oscillator. Og sådan rent matematisk, der ser den sådan her ud, så det er jo sådan en slags parabel. Den harmoniske oscillator er måske også noget, man kan genkende fra fysik, for der findes det i hvert fald også, blandt andet til at modellere, hvordan fjedre er, så det er virkelig ikke så anderledes, end at tænke, at det her det kunne være sådan fjedre.
Den er opbygget sådan af en kraftkonstant, som vi har her, og så ellers bare afstand ligesom fra den her sådan optimale bindingsafstand, som man ligesom kunne tænke, hvis atomerne var helt stille, så ville de ligge lige præcis der. Det gør de selvfølgelig aldrig rigtigt. Det, som man så kan bruge den her parabel til at modellere, det er dybest set den her sammenhæng mellem den potentielle energi og den her afstand, der ligesom er til den optimale bindingslængde. Og man kan jo også se, at den er jo ikke sådan super perfekt, men der er meget god sådan hernede i bunden, hvor de fleste af de her sådan grundtilstand til første vibrationstilstands sådan excitationer i virkeligheden sker, og det er dem, som vi typisk ser, når vi arbejder med det her infrarøde lys. Hvis man går længere og længere op, så bliver det selvfølgelig værre og værre, og det har så også nogle konsekvenser, som vi kan se på lige om lidt. Når man så bruger den her harmoniske oscillator som model, så kan man rent kvantemekanisk udlede nogle regler for, hvilke typer af infrarød stråling, der faktisk kan give vibrationelle excitationer. For det er ikke bare alle typer, der er ligesom nogle egenskaber, der skal opfyldes. Så den første egenskab er, at den vibration, der ligesom skal kunne absorbere lyset, den skal ændre på molekylets dipol. Så eksempelvis så kan CO2 lave sådan en vibration her, hvor man ligesom trækker de to oxygener sådan tættere og længere væk mod carbonatomet. Det der bare er issue med den, det er, at den her den ændrer ikke molekylets dipol, som jo ligesom i forvejen er 0. Så den her den kan sådan set ikke absorbere noget infrarød stråling. Det kan den her til gengæld. Stadigvæk i CO2, hvor man ligesom bare laver en bøjning i stedet for et stræk, så vil man ligesom kortvarigt få, at der ligesom bliver positivt heroppe i toppen, og lidt negativt sådan mellem de to oxygenatomer. Så den her bøjning, den vil ligesom forandre molekylets dipol sådan kortvarigt. Så den kan altså godt absorbere infrarødt lys. Det er jo også grunden til, at CO2 er en drivhusgas, den kan absorbere infrarødt lys, mens sådan noget som dinitrogen og dioxygen, de kan jo kun lave sådan nogle træk, som den her, vi har til venstre her i CO2'en. Derfor kan de ikke absorbere infrarødt lys, så de heller ikke drivhusgasser. Den anden regel, der er, det er, at excitationen kan kun ske ved, at der ligesom sker et spring i energiniveau ad gangen. Så man kan altså kun gå fra vibrationsenerginiveau 0 til 1, eller 1 til 2, eller 2 til 3, hvad det nu er, ikke 0 til 2. Det er en forbudt overgang, om man vil. Og det, som der så ligesom er ved de her regler, det er, at de er så baseret på lige præcis den her harmoniske oscillatormodel. De er ret gode for langt det meste, men det betyder også, at der ligesom er, om man vil, nogle sådan områder, man ikke helt dækker med modellen. Og det betyder også, at man godt kan forestille sig, at der faktisk kan være overgange, som er sådan nogle 0-2 overgange for eksempel. Sådan nogle overgange er ikke særlig ofte nogen, der sker. De er ret sjældne, men man kan nogle gange godt se dem, og hvis man ser dem i sine spektre, så kalder man dem typisk for overtoner. Det her kan så lede os til at snakke om, når vi sådan ser signalerne i et IR-spektre. Hvad er det så, den der styrer, hvorhen signalerne ligger? Og det er i høj grad to ting, nemlig bindingsstyrken i den vibration, vi kigger på, og så atommasserne, der ligesom udgør den vibration, den binding, om man vil. Og jeg har taget tre eksempler med lige her. Propan, propen og propyn, dem kender vi, og så har vi ligesom vores IR-spektre her, hvor vi ligesom har transmittansen, og så de her bølgetal. Og man kan sige, jo højere bølgetal, jo højere energi var der jo så i en vibration. Og hvis man kigger på en karakteristisk ting her, så kan man se, at der er ligesom for propen og propyn, der er ligesom sådan et peak her og her. Og det er det peak, der kommer fra den her carbon-carbon-binding, som her er en trippelbinding, her er en dobbeltbinding, og den kan ikke rigtig ses fra propanen. Der er den, man kan sige, bindingsenergi sådan set så lav, så den ligger under de her 1000 i bølgetal, som jeg ligesom har skåret af ved. Men det, man kan se her, det er, at når man så går op i bindingsstyrke, så går man altså også op i, hvor meget energi, der skal bruges til at få lavet den her vibration. Så stærkere binding, højere energi eller bølgetal i den vibration, om man vil. Derudover så kan vi også se på nogle andre ting, nemlig at vi her har nogle peaks, der ligger ved en højere energi end den her dobbelt eller trippel binding, om man vil. Og det skyldes, at her har vi nogle vibrationer mellem hydrogenatomer og carbonatomer, og der er en ret stor forskel i sådan atommassen. Og når man har en stor forskel i atommassen, så giver det virkelig også højere energi, og man kan forestille sig, at man ligesom har sådan en meget, meget strækkelig lang fjeder. Og man kan så jo også se, at der også er forskel på, når man ligesom har nogle sådan hydrogener, der sidder på carbonatomer, der sidder bundet til dobbelt- og trippelbinding, så sker der ligesom også noget. Men det er ligesom den anden pointe. Større forskel i atommasse vil give en højere energi. Højere bølgetal, om man vil. Og så lige bare for sjov, her er faktisk et eksempel på en overtone, og det er en sådan en carbon-carbon, vi kan se der. Men de er sjældne, så de er mest bare sådan sjove at bemærke, at der lige var en der.
En anden ting, der har indflydelse på, ikke hvorhen signalet ligger rent energimæssigt, men mere på, sådan, hvor stort signalet er, har noget at gøre med polariteten af den binding, man arbejder med. Fordi som vi så lidt på med reglerne før, så det her med, at man ligesom skal skabe en forandring i dipolen for overhovedet at få et signal, så kan man sige, at det er endnu nemmere at skabe en forandring i dipolen særlig markant, hvis man i forvejen ligesom er en binding, der har en ret stærk dipol. Så det kan vi se her, hvis vi kigger på nogle bindinger, der har forskellige sådan værdier af dipol. Igen har vi sådan propylen, så har vi en etannitril her med en carbon-nitrogen-binding, og så har vi etanal, hvor der er en carbon-oxygen-binding. Og her er det jo sådan, at carbon til oxygen er en mere polær binding end carbon til nitrogen, og som er endnu mere end carbon til carbon, som jo er en upolær binding. Og det betyder dybest set også, at når man ser på sådan signalernes styrke, så den her carbon-carbon-trippelbinding, den har ikke et særligt stærkt signal, det kalder man typisk, at den har et svagt signal. Så kan man måske se et mere sådan medium peak her. Og for en carbon-oxygen-binding, der kan man altså se et meget, meget stærkt peak. Så jo mere polær en vibrerende binding er, jo større forandring kan man få i molekylets dipol, og så kan man også få et stærkere signal. Og lidt i forlængelse af det, så ved vi jo, at der findes en sådan meget særlig type af sådan polære interaktioner, nemlig hydrogenbindinger. Her har jeg taget etansyre med, som jo kan lave hydrogenbindinger på grund af OH-gruppen, og etanol, som kan det samme også på grund af OH-gruppen der. Og det man kan se, hvis man har nogle molekyler med hydrogenbindinger, det er dybest set, at man får nogle meget, meget brede signaler. Også meget stærke typisk, men først og fremmest meget, meget brede, som dybest set er fordi, at den her hydrogenbinding, når den ligger og vibrerer, så kan det ligesom ligge og vibrere hen til en masse andre molekyler omkring den, der har nogle sådan steder, man kan lave hydrogenbindinger til. Og det betyder, at den bliver så lidt mere diffus i sådan præcis det energiniveau, den ligger, fordi det afhænger af miljøet omkring den. Lidt interessant pointe er faktisk, at den effekt kan man så også godt få til at forsvinde, hvis man kigger på noget, som ikke er i væskeform. Så hvis man kigger på etanols spektrum i gasform i stedet for, så vil alle etanolmolekylerne ligge meget, meget længere fra hinanden, så der er meget, meget ringere mulighed for ligesom at lave hydrogenbindinger. Så det man kan se her, det er sådan set, at det her OH-signal, det bliver sådan stadigvæk forholdsvis stærkt, men det er på overhovedet ikke samme bredde, som vi ser herovre i etanolen som væske. De fleste spektrum, man opdager, det er nogen, der ligesom er i væske, så det vil være mere sådan typisk at se de to til venstre, men det var en lidt sjov pointe, der viser, at den her karakteristika ligesom kommer fra hydrogenbindingsmåden at interagere på. Og det var, hvad jeg havde for denne gang. Som sagt, i den næste video, der vil jeg prøve at kigge mere på sådan, hvordan specifikke funktionelle grupper ser ud i aspekter, så bliver det mere praktisk. Og mens man venter på den video, så kan man jo gå ind og kigge på hjemmesiden, hvor der ligger noter, quizzer og mange flere ting. Og mange tak til Novo Nordisk Fonden for at have støttet den her A-niveau-serie.